Okay, mig og Filusen leger gemmeleg. Eller... Ja. Okay, du får 10. Nej, du får 5 nu. 1, 2, 3, 4. Let me go! Kæft, du er dårlig, mand. Nej. Det er svin, mand. Let me go! Okay, bare kom ud. Au, og så skyder du mig igen, bare kom ud. Okay, du får 10 sekunder. 1, 2, Nej, ikke nu. 3, Okay, 4, jo, bare nu. 5, 6, 7. Jeg tæller ikke på 8, 9, 10. Jeg har på fornemmelsen, at du har været herinde, den har grottet. Nej. Nej! Jo, jeg var du. Fuck, okay, du får 10 igen. Så bare løb derop mod junglen. 1, 2, hallo, nej, vent, der er ild i mig. Okay. 1, Okay. 2, 3, 4, 5, 6, Lol. 7, 8, 9, 10. Skyd lidt advarselspil. Det er faktisk godt gennemskadet, det her. Og igen så finder jeg bare kyllinger, mand. Kan du se mig? Hvad? Ej, okay, det der bliver altså lige til at sige, det var altså temmelig vildt. Du stod lige foran hovedet på mig. Du stod lige foran hovedet på mig. Du skal se. Du stod lige her, du stod sådan lige her. Og igen finder jeg bare ikke andet end kyllinger. Og jeg stod bare hernede. Så stod bare sådan. Her der var du får 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Lol. Lad os se hvad han skrev om det. Okay, jeg søger. Sidder du nede i et hul eller løber du? Nej. Sidder du nede i et hul eller løber du? Nej. Lige nu der gemmer jeg mig. Men ikke noget i et hul. Fuck, jeg er bare sådan. Er du tæt på noget vand? Nej. Det er jeg godt nok ikke. Du sidder lige omkring det, det kan jeg bare høre. Hvad sidder jeg? Sidder du ikke lige ved det vand der? Nej. Okay, du skal begynde at løbe nu, ellers har jeg ikke en chance. Ja, hvad? Okay, Det skal være noget, du bare sidder og stener. okay, jeg begynder at bevæge mig lidt på en måde, kan man godt sige. Crouch til bare 2 blocks i stedet, mand. Nej. Jeg er i gang. Jeg kan overhovedet ikke. Vi skal lave sådan en split screen, det går mega fedt. Ja, det er cool det. Men jeg kan stadig ikke se det. Jeg bevæger mig. Meget lidt, men jeg bevæger mig. Du skal begynde at løbe. Jeg prøver. Okay, nu kan jeg... Nu bliver jeg vist ikke meget med. Nu løber jeg. Om jeg løber. Ej, se der! Kan du se mig? Au! Okay, kan du se mig? Ja. Okay, du får 10 sekunder. 1. Hallo, jeg er oppe i et træ. 1. 2. Der var der knockback deroppe på der, det kunne jeg mærke. 5. 6. Tæller du? 7. 8. 9. 10. Jeg er efter dig. Er du langt væk? Nej! Okay, 10. 1. Vent lidt, jeg er ved at dø. Okay. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Så er vi fandme efter. Nej, jeg forsvandt. Eller du forsvandt. Nej, jeg havde det ellers. Nej! Pis! Total sound user.dk. Jeg kunne bare se dit navn. Så fløj op. Og så det. Så nu tager jeg dig bagfra. Så du gemmer dig? Nej. Jo, du gør. Nej, jeg bevæger mig så meget jeg kan. Jeg løber fra. Ja, sådan. Hvor er du dum, mand? Gemmer du dig? Nej, du har bare stået og stalket mig hele tiden, har du ikke? Ja, nej, seriøst. Det bliver jeg fløj ind i junglen her. Kan du se mig her? Og se på mig her.
Jeg fløj ind i junglen her. Og tænkte, at nu sidder du bare et andet sted og anker. Og så fløj jeg op, så kan jeg bare se sådan en bille mand, der bare... Jeg kan bare se den, der løber ud i sådan... Og kan vi bytte her? Du får den her bue. Nej, jeg vil have den her bog. Er den ond? Den er bare en smule. Okay, giv mig bogen. Giv mig bogen. Det er det her gear på. Prøv lige at slappe af. Den er jo lige så ond som min, den her. Ja. Men nu får jeg sådan noget gear på. Nej, lad være. Det er sådan der. Det er sådan der, den gør. Hallo, tag noget af det her. Kom. Du må ikke flyve. Kan du så Jeg har sætte så af? guld. Okay, kom herind. Du må ikke flyve. Wolfman. Lol, en ocelot. Vi flyver op i det træ her. Sådan en har jeg egentlig aldrig prøvet at tame. Vi prøver at skyde den. Kom nu for helvede. Ellers så bliver den her video for lang. Okay. Skal vi ikke bare dele den op? Jo, vi deler den op i parts. Okay, hvorhen er du? Eller hvor? Vent lidt. Er vi i gang? Ja, jeg er lige over dig. Okay. Fundet. Ah!